Mit navn er Jette Elbrønd, og jeg er praktiserende læge i lægehuset i Rønnede. For tiden sidder jeg og arbejder med den nye opdatering af KOL-vejledningen fra DSM sammen med nogle rigtig gode kolleger. Og for nylig havde jeg også en fornøjelse at deltage i et samarbejde eller i et tværkommunalt projekt i Region Sjælland med en workshop, hvor der deltog både lungemedicinsk sygeplejerske, hjemmesygeplejersker fra kommunerne og repræsentanter fra Dansk Lungeforening og praktiserende læger. Og på den her workshop, der var der fokus på, hvordan hjemmesygeplejerskerne og andet plejepersonale i kommunen kan gøre sig gode, relevante observationer ude hos patienten med KOL og indrapportere det til lægen. Noget af det, vi fandt frem til i projektet, var også, at man godt kunne have gavn af at bruge et pulsoximeter ude i hjemmesygeplejen ved besøg hos KOL-borgerne. I høj grad var der også det at arbejde med sikker kommunikation, som var på tapetet, det vi kender i form af ISPAR fra Dansk Selskab for Patientsikkerhed, eller andre lignende kommunikationsredskaber, som findes ude i kommunerne. Det er rigtig vigtigt, at vi samarbejder omkring den svært syge KOL-patient i hjemmet. Og her er der også mulighed for, at vi som praktiserende læger sammen med hjemmesygeplejersken kan mødes omkring et opfølgende hjemmebesøg efter en indlæggelse, eller ved et opsøgende hjemmebesøg, når det findes nødvendigt, for at identificere de behov, som patienten har ude i hjemmet, og for at foretage de medicinjusteringer, som også er relevante. Så det, jeg vil opfordre til, det er, at vi som praktiserende læger medvirker i det samarbejde, og for eksempel også sørger for, at når vi har en patient med svær eller meget svær KOL, som har gentagne exacerbationer, at vi så kan sørge for, at der er antibiotika og prednisolon til rådighed i hjemmet til den akutte behandling. Når hjemmesygeplejersken for eksempel står derude en sen aften eller en weekend, og patienten har klare tegn til en akut exacerbation, jamen så kan de så i de tilfælde kunne give den relevante medicin og måske på den måde forebygge en indlæggelse af patienten.